No matter where I go, there's always one thing that I know, that it's you, this much is true. No, I can't complain, 'cause it's so easy to maintain the things in my life when I'm with you. And I can't get enough since you stung me with your love. You're my bumblebee, and I can say right now we'll fly together, making honey with our nectar. And I can finally see with my hexagonal eyes, you're fine, be mine, 'cause you're my bumblebee. You're mine. See, we started off friends, but I couldn't pretend I knew you were for me. No, I'll never ever find a prettier bumblebee. No, I can't deny, I'll always need you by my side, and you know it's right. You even got some magic stripes. No, I can't deny that we're just friends with such a line. And I can't get enough since you stung me with your love. You're my bumblebee, and I can see right now we'll fly together, making honey with our nectar. And I can finally see my hexagonal eyes, you're fine, be mine, 'cause you're my bumblebee. You're mine. You're my bumblebee. Du er politiker. Hvordan ret ind at vide dig? Okay, du vil tale stille. Helt okay. Men jeg håber, du vil vinde her længe. Altså, jeg havde regnet med, at jeg havde troet, at det ville tage så lang tid at cykle hele vejen herhen. Men trafikken. Men du ikke vil vinde her længe, vel? Altså, jeg havde regnet med, at du ville være mere mørkhåret end det der. Men det er også helt fint, altså. Det gør ikke noget. Men er du fordi du generer, at du siger så meget? Fordi du skal bare tage det helt roligt. Det er også min første date her. Så det går. Altså jeg kan huske, at dengang da jeg var på. Så spildte jeg spildte det hele, og jeg mener det hele ud af. Det var så sjovt. Jeg var så flad af grin, at jeg ikke engang kunne sige mig fristen. Altså vi er indendørs, men du kan lukke min jakke her. Det er mærkeligt, der er koldt her. Nå, men jeg smutter lige på toilettet, godt. Du har ikke noget mod det, vel? Nej, godt. Fint. Hov. Der er en, der glemte sin buskort. Hey, du.
bor en Anne-Sophie her. Hvor kender du hende fra? Jeg skulle rigtig på date med hende, men jeg tog hun på min date, men det er fordi, hun har klemt sin buskort. Skal vi se. Hvor har du det fra? Hun har været død i 10 år. Hun er min storesøster. Men det kan ikke passe, fordi at jeg mødte hende for knap en time siden. I dag er det præcis 10 år siden hun døde. Jeg har en artikel med det. Jeg kan ikke tro det. Det kan ikke passe. Hvis du ikke tror mig, så kan du besøge hendes gravsted. Det er op til dig, om du tror på mig, men det her er din gravsted.